det gjorde jeg også i det læs. Efter de der gensidige det, så de kunne åbne støvkosten og tørre brække op. Og de penge, så er jeg også andre. Så sker der det, at King of Scandinavia, den bliver udvist til Tunesien. Hver nede af halvt år. Så skal de have nogle hårde gutter ned for at hente den hjem, og så spørger man, hvorfor skal det være nogle hårde gutter? Det er sgu da ikke særlig svært at hoppe på en flyvermand og så ned og hente skivertaget med hjem igen. Det mente jeg måske nok. Det var ikke lige det der med at sejle hjem, der var det største problem. Men det var måske lidt oprydende efter de der tunesere der. Og de har til gengæld brugt den som passagersejlads ned i Middelhavet. Og Marianne selv, så dig, der altid er så rap i fladen. Har du ikke lyst til en tur ned på de varme lande? Jo, det har jeg sgu da. Vi ankommer i skib. I Tunis og i Tunesien, der ved man ikke, hvad et watercloset, altså et toilet er. Sådan et, som vi har derhjemme. Det gør de her i Indien. Nej, det gør de heller ikke der. Der har de et hul i jorden, ikke også, hvor man går sådan hen. Der har de, vi var inde, dengang vi lige var kommet ud af lufthavnen, så skulle vi Посмейте, det er præcis det, som der slutter. Jeg kommer ud, så fandt jeg nogen, der stjålet en toilet, jeg styrte ud af receptionen. Somebody stole the toilet! Welcome, så jeg er lige den anden vej. Men dem dernede, de har så til gengæld aldrig hørt om et toilet. Så det er jo klart, at de har kommet ind, og så har de funderet over, hvad er dette mund? De skøre hvide mennesker fra nord. Hvorfor planter de sådan noget oven på vores hul? Det er jo ikke nemt. Nej. Hjælp! Hjælp! Nej, så fandt de så ud af, jeg ved ikke, hvorfor, at det lige pludselig er mest nærliggende. Nu er det simpelthen faldet ned og slår mig selv hjem. Det gør jeg sikkert. De redder mig. Og så ned igen. Det er den mest nærliggende handling, når man ser et toilet. Og så siger man, et svineri, så når det væk kan noget med at gå. Men til gengæld, så de der dumme dame, der var noget tysk, den ikke regnede med, når vi var i Tunesien, var. De har virkelig godt forstået en ting. Ja, de har indrettet så mange slagtehus ombord. For det er jo klart, at vi har givet mad, ikke? Frisk mad! Ved hvad, der har de altså godt nok fat i noget frem på os. Altså frisk mad er sgu frisk mad, og ikke et eller andet pakke ind i nogle cellofan, der har lagt ned i brusen, jeg havde for at være på. Nej. Så de har givet med, og får med, og hønsene. Det er ikke løgn, de går ind i nogle klædeskab, der ligner det her, så stabler man den lige ind, og så lukker man. Så åbner man en gang mellem for at tage af. Har du god kønsel? Nej, det havde jeg dengang, det har jeg sgu ikke her. Her har jeg røget på mange år til. Nå. Du er fuldstændig smækket, mand. Det er slagtehuset. Det store lokaler med fliser fra gulv til loft. Ja, nogen